og glædelig første søndag i advent. Jeg er Jeanette Vække Larsen, og jeg kommer fra sovecoach.dk. I øjeblikket har jeg sat gang i en adventskalender, hvor jeg vil på de forskellige søndage tage nogle emner op, som I har foreslået. Og her den første søndag i advent, der har jeg fået spørgsmålet flere gange, hvordan og hvorledes med putning. Og det er jo altid, kan man sige, det første skridt på vejen mod gode sovevaner, så derfor så vil jeg også, i forhold til at der er rigtig mange, der har foreslået det, vil jeg lade det være det første indlæg i den her adventskalender. Så sæt dig godt til rette. Nu skal du høre de bedste trin fra mig til, hvordan du får skabt gode sovevaner ud fra i hvert fald første skridt på vejen, et godt putteritual. Fordi, hvad er det, der sker, når vi kommer til putning? De fleste forældre har en forventning til og en ambition om, at det at lægge sig til at sove, det skal være noget hyggeligt og noget dejligt og noget rart. Og det synes jeg jo også, og det synes de fleste børn også. Men man kan sige, når børnene har en personlighed, som betyder, at de faktisk egentlig gerne bare vil have mere dag og mere mor og far og mere alt det sjove og mere alt det hygge, der foregår i løbet af dagen, så kan det for dem at virke som en rigtig dårlig idé at lægge sig til at sove om aftenen. Så derfor så er det en god idé, at man etablerer et fast og godt putteritual. Så putningen den bliver gnidningsløs, og så den bliver tydelig og rolig. Og man kan sige, det at lægge sig til at sove om aftenen, for de flestes vedkommende selv i deres seng, det er sådan set en forudsætning for at kunne sove igennem om natten. Den måde, vi falder i søvn på om aftenen, har stor betydning for, hvad det er, vi forventer, der skal foregå i løbet af natten. Og det gælder både børn og voksne. Det vil sige, hvis vi forventer en eller anden form for hjælp for at kunne falde i søvn, så er sandsynligheden for, at børnene i hvert fald vågner op og skal have gentaget den hjælp eller den forudsætning, den er ret stor natten igennem. Og børn har lette opvågninger natten igennem, så det er rigtig vigtigt, at de kan falde i søvn selv. Så her kommer de bedste råd fra mig til jer omkring, hvordan får man lavet et godt putteritual. Jeg plejer altid at anbefale, at man laver et putteritual i 3 trin. Det gør jeg, fordi at jeg ved, at børnene vil tit som regel gerne noget andet. Og det er en god idé at ligesom give børnene 3 muligheder for at melde sig ind i kampen. Det vil sige, at de her 3 trin er rent faktisk et tilbud. Det er et tilbud til børnene om, at de kan få mere dag, mere hygge, mere rare oplevelser sammen med mor og far. Hvis de vel og mærke melder sig ind i kampen og er med i de her ting. Det vil sige, når jeg går i gang, så vil jeg altid lytte efter barnet. Hvis barnet tænker, nej, jeg gider ikke læse bog, så jeg farer afsted i stedet for. Så vil jeg sige, fint nok, så går vi videre til det næste. Mit argument er, at efter relativt få dage, hvor man ligesom har signaleret over for barnet, at det er her, kammerat, det er her, det foregår. Når man har gjort det i nogle dage, så er mit gæt, at børnene, de vil altså melde sig ind i kampen. De vil tænke, okay, hvis jeg skal have mere mor og far, mere hygge, mere af det sjove, så holder jeg mig til her ved kasse 1. Omvendt, hvis de render afsted og finder på noget andet, og vi farer afsted og følger med og gør noget andet, så vil de tænke, nå okay, jamen det er også en rimelig god idé, fordi så forlænger vi jo rent faktisk dagen. Det vil sige, at de her 3 trin er nødt til at være et tilbud forstået på den måde, at hvis de vælger det fra, så går vi videre til det næste. Hvis de også vælger det fra, rykker vi videre til det næste. Og på den måde kan man sige, lander vi et sted, hvor man kan sige, nu har vi sagt godnat. Nu har vi givet dig muligheden for at være med til det her putteritual. Nu er vi i night mode. Og det kommer efterfølgende efter de 3 trin. Det første trin på vejen er hos mig, og det kan være, at man vælger noget helt andet, men de 3 trin er rigtig vigtigt. Det første trin på vejen er en bog. Det vil sige, at vi sætter os med barnet på skødet, eller barnet ved siden af, alt efter hvor gamle det er, i nogle rammer, der passer til det. Sætter vi os med barnet på skødet, læser en bog. Det kan være en bog, hvor man kan sige, at de helt små børn kan være med til at pege, kan være med til at se på farver, åbne flapper, trykke på knapper, eller hvad det nu end kan være. Jo ældre de bliver, kan man mere og mere etablere noget, brugbart, nogle god historie, noget godt litteratur, en bog, som passer til det, børnene oplever i deres liv. Alle de der ting kan vi være med til ligesom at skabe nogle rammer omkring, sådan så vi også kan tale med børnene om, hvad det er, der sker, hvad det er, de oplever, og hvad det er, der foregår i deres liv. Det man skal vide omkring godnathistorien, det er, at jo mere vi gør børnene vant til at få læst op, vil også give dem
forudsætningerne for at høre det læste sprog. Det læste sprog er anderledes end vores talte sprog. Det vil sige, når vi læser for børnene, så skaber vi allerede tidligt dels nogle kulturer omkring det at læse, og dels en forståelse for sprogets klang og lyde og måder at bygge det op på, når vi læser. Og det vil rent faktisk hjælpe dem til at få nemmere ved at læse senere hen. Så endnu et argument for at læse en god historie for dit barn, inden barnet skal sove. Når det er sagt, så kan man sige, så lægger jeg bogen væk, og så plejer jeg at synge en sang. Og det kan man så gøre enten mens barnet ligger i sengen, eller mens det sidder på skødet af en, eller de små børn kan måske lige hænge op på skulderen og lige synge for dem, mens man holder dem tæt ind til sig. Det kan de fleste børn godt lide, og lad være at være bekymret for, at I ikke kan synge. Det er børnene faktisk fuldstændig ligeglade med. Så syng en sang. Når sangen er slut, enten hvis de har været op hos jer, eller hvis de ligger i sengen, så vil jeg gå videre til trin 3. Trin 3 er sådan en gang trykkemassage. Hvis I kigger på forsiden af sovecoach.dk, så ligger der en video, hvor jeg fortæller om, hvordan man gør, og hvorfor, og alle de der ting. Og derfor vil jeg kun lige kort sige nu, at trykkemassagen, synes jeg, er en god måde at hjælpe børnene, også motorisk og fysisk, til at få ro på deres krop. Det er sådan, at for at kunne falde i søvn, så skal man egentlig bare ligge stille. Sjovt nok, så ved de fleste børn, at det skal de helst undgå. Det vil sige, at de prøver på for alt i verden at undgå at ligge stille. Og når de producerer adrenalin, når de holder sig i gang, så kan de også holde sig vågne. Så trykkemassagen, synes jeg, er et godt led i putteritualet til at hjælpe børnene til at få ro på deres krop. Godt. Det vil sige, nu har vi haft bog, sang, trykkemassage, og nu ligger børnene nede i sengen, og så slår vi i min verden over i det, jeg kalder night mode. Night mode er ingen snak, ingen unødig lys, ikke noget unødig underholdning, eller noget, som generelt er værd at vågne for, eller holde sig vågen for. Det vil sige, så kedeligt som muligt. Bare tænk at være lidt kedelige, være lidt neutrale, give korte svar, og give gerne svar, der udfylder 3 mantraer, eller 3 behov. Jeg plejer at kalde det 3 mantraer, som man kan bruge, og som man kan sige igen og igen. Det ene mantra, det første, det skal være noget, som er anerkendende. Noget, som fortæller børnene, jeg forstår godt, hvordan du har det lige nu. Om de så er sure og gale, kede af det, eller synes, det er noget øverlekse til at sove, så kan man godt anerkende det. Jeg forstår godt, at du ikke har lyst til at lægge dig til at sove nu. Det næste mantra, nummer 2, det er en sætning, som fortæller barnet, jeg skal nok hjælpe dig. Eller jeg kommer tilbage lige om lidt, eller hvad det nu end er. Sådan så barnet ved, at jeg ved godt, hvad dit behov er, og jeg skal nok hjælpe dig. Det sidste trin, eller sidste mantra, det vil jeg så kalde en hensigtserklæring. Fordi for at kunne rykke børnene, for at kunne lære dem noget nyt, så er vi også nødt til at fortælle dem, hvad det nye er. Så det sidste mantra, det er en hensigtserklæring. Det vil sige, fortæl barnet, hvad der er meningen, eller hvad det er, du gerne vil lære det. Jeg er bare ved at lære dig at sove, eller det er bare meningen, du ligger her i sengen og venter på, at jeg kommer tilbage, eller hvad det nu er. Byg tingene op stille og roligt, lad være at stille for store krav, og så fortæl børnene, hvad der er meningen. Vær der, hjælp dem, trøst dem. Det giver trygge børn, der kan sove, og det er mit bedste råd herfra. Hvis I har brug for mere information, mere viden, eller I har brug for min hjælp, så er I meget velkommen til at gå ind på sovecoach.dk, og inde under priser, der kan I simpelthen finde alle de forskellige coachingforløb, jeg tilbyder, eller tegne adgang til mit soveteori, som kun koster 199 for en hel måned. I soveteorien kan I finde alt, hvad I overhovedet har brug for at vide om børn og søvn, og alle de redskaber, som jeg benytter mig af. Tak fordi I kiggede med. Håber I har lyst til at dele den, og om ikke andet, så ses vi næste søndag. Ha' det godt. Hej.